Hej bloggen. Jeg vil lave en today outfit video, hvor jeg vil fortælle, hvad jeg har på. Jeg har et tørklæde på fra Sparks, som er en butik. En modebutik ligesom Pieces og sådan noget, og New York og Villa og alt det der. Og der har jeg altså det her tørklæde, som ligner det amerikanske flag. Og det er jeg er glad for, at jeg har det her tørklæde, fordi at min far var fra USA. Og sådan noget, så det er rigtig fedt. Så har jeg en trøje på fra Pieces. Den kostede 100 kroner eller sådan noget. 70-100 kroner. Det er det retning. Og så har jeg bukser på fra Pieces også. De koster 250, tror jeg. Men det købte for lang tid siden, så... Og den her trøje, den er ny, og det er det, jeg tager også. Jeg har altså tænkt mig at lave en make-up video også. Til hvordan mit hverdags make-up ligger og sådan noget. Og her kan I følge rigtig godt med. Jeg starter med en puder fra Stay Made fra Rimmel. Den var rigtig pæn, og så passer den til min hudfarve. Så har jeg den her børste fra Cosmetics, og det er en O2, så den er også rigtig god. Og så har jeg altså lidt på noget puder på, og så lægger jeg det lige så fint her. Og lige følger min ting. Og jeg ikke lige ved det knogle hedder. Kæbe eller den. Min kæber der var den. Og det gør jeg så igen. Og så laver jeg lige sådan en her kant så jeg ikke lige selv. Eller så der ikke lige kommer en kant, så man kan se, når jeg puder på. Og så gør jeg også her under øjet. Det er også rigtig pænt. Gør det også lige over læberne. Og på næsen. Så tager vi den anden side. Fylder det lige med pandehår. Så tager vi lige den anden side. Sådan der. Det er faktisk rigtig pænt at gøre sådan noget. Og så har jeg min mascara fra Rimmel også, Rimmel London. Volume Accelerator eller sådan noget. Den er faktisk rigtig fed. Jeg fik den af min moster i fødselsdagsgave, fordi hun ikke selv kunne lide den. Og den er brugt meget få gange. Og jeg har brugt den 3 gange eller sådan noget. Den er rigtig god og passer rigtig godt til mig. Fordi jeg har sådan meget små øjenvipper, synes jeg. Og den gør faktisk mine øjenvipper tydeligere, og så den er også rigtig pæn samtidig. Men den lægger jeg lige på. Og der er mange, der siger, at piger de skal åbne munden samtidig, men det gør jeg ikke, fordi jeg synes bare, det ser så dumt ud, og jeg gider ikke se dumt ud. Det er kun, hvis jeg ikke skal optage det og sådan noget, så kan jeg godt se dumt ud. Men når det er over for jer, så gider jeg ikke. Så jeg gør faktisk jer en tjeneste, at jeg ikke ser dumt ud over for jer. Nu skal jeg lige have nogle lidt på. Og dem har jeg nede i min samling. Har rigtig mange. Jeg tror, jeg har 37 eller sådan.
kender lige det under øjet, som man ikke tror, jeg er dårlig til at lægge mig op. Faktisk var det fedt, man kan gøre sådan noget. Og hvis jeg skal for eksempel lægge neglelak på, så kan I tage sådan en her vatpind, og hvis det lige kommer ud på neglebåndet, for eksempel, nej, ikke det. Som den her, det er ikke lige længere på linjen, men whatever, potato, men så kan I tage en vatpind også, og så kan I putte lidt neglelakfjerner på, og så kan I bare sådan lige fjerne det. Det er faktisk ret typisk, jeg har selv prøvet det, og det er faktisk rigtig godt. Og det fjerner sig også, vil jeg nu sige. Sådan der. For eksempel, jeg lægger tit neglelak, hvis jeg skal ud i et sted og sådan noget. Her, inden jeg skal ud og spise i aften, så skal jeg lige lægge noget nyt neglelak på, som passer til mit outfit. Ja, altså vil jeg også lige lidt læbgloss på. Den er fra, jeg kan ikke læse, den er så gammel. Men den er rigtig flot, og den dufter her godt. Den dufter som sådan noget slikagtigt. Og det er virkelig luksus. Det er sådan noget vaniljeagtigt. Jeg har smagt sådan noget slik før, men jeg kan bare ikke huske, hvad det hedder. Men det vil jeg så lægge på. Jeg følger så mine læber. Lige den nederste afdeling først. Og lige gør sådan, og så putter jeg lidt mere på. Og så gør jeg bare her på den øverste, hvis der ikke lige kommer nok på. Og det gør der i hvert fald ikke lige på bassen. Men for eksempel sådan her, det er nok, i hvert fald ifølge mig. Og sådan der, og hvordan jeg gør med mit hår, så har jeg sådan glattet noget af det. Fordi at det ville nok være rigtig pænt og sådan noget. Og så har jeg så sat det op i en knold med mine 2 elastikker. Og så har jeg så ikke brugt hårene lige nu, de ligger stadigvæk her. Men så har jeg sådan tænkt mig at sætte mit pandehår sådan der. Så lige folder det en enkelt gang, og så vil det komme til at se sådan der ud. Det er nemlig meget pænt, synes jeg. Og så vil jeg lige, for at gøre min knold rigtig nem under. Og så skal den bare være sådan der. Min knold. Men jeg håber, I har en god efterårsferie, og den her kommer til at være lidt lang, men jeg håber stadig, at I vil se den. Men ha' det godt, bloggen. Hej!